Halløjsa alle sammen, og velkommen til Dead or Alive. Jeg ved ikke, hvorfor jeg altid gider gerne sige titler på den måde, men det er sådan noget, jeg synes, der er meget sjovt. Lige meget. Den her gang kommer vi til ham der, ham knægten der, for så... Ja, jeg kan ikke engang huske, hvad han hedder. Ham der, der også slår sig sammen med alkoholikeren. Ja, nu ved I, hvem det er, fordi I kan også se billedet, så det giver os en lille godt hint. Jeg ved det. Jeg er også imponeret en gang imellem. ja. Jeg tror, vi ryger mange gange ned i gulvet. Okay. Elliot, tror jeg, der står. Ja, rimelig sikker. You've grown. You're quite the real man. Thank you, but... hearing that from you kind of makes me blush. Oh, hey, by the way, you're entering the tournament, right? I'm gonna win it. Yeah, okay. Oh. Wow. Koncentrere dig, Kevin. Another milk, please? Du gør det ikke. Ja, okay. Værsgo, mælk. Drink it all up. You'll need your strength, little boy. Ja. Han gør det film så heller ikke nemmere for ham selv mange gange. Det må jeg sige. Yep. Godt. Så vil han slås med en. Okay, undskyld. Au. Okay, vi kan snakke om det. Okay, rolig. I boy, yeah. Nej, rolig, jeg sagde rolig. Au. Okay, vi kan snakke om det. Sådan der, det var meget sjov diskussion. Nå, bliv væk. Au, det er ikke høfligt. Godt! Du er rimelig farlig, må jeg sige. Du skal ikke blære dig. Det går ikke, seriøst. Det gør det bare ikke. Og så begynder tournamenten. Dead or Alive 5. Ja. Okay. Okay. Sådan der. Booyah. Aha. Bare kom an. Det er noget, der ikke er stået imod jorden. Jeg bliver ikke bange. Jeg går bare bagud, fordi jeg synes, det er sjovt. Så du, at jeg kunne... okay, du. Den kunne du ikke lide. Okay. Sådan en negativ person, du er. Au. Au. Du skal ikke slå der, det er bare meget det er bare ondt, lad os sige det sådan. Specielt når det er en dreng. Vi har sådan et følsomt område deromkring. Au. Du. Sådan, så kan du filme lære det. Gå væk med dig. Gå væk. Jeg gider sgu da ikke komme i stød, frøken. Au. Jeg synes, det ikke gik hurtigt fra at være den, der sejrede, til den, der tabte. Ja. Prøv igen. Ja. Pff, du skal heller ikke blive selvglad. Nu skal jeg vise dig. Sådan. Så du det der spark, der du bare vil. Au. Okay, au. Hold op med det der. Au. Hold så op. Nu gider jeg ikke det der mere. Haha, du troede lige, du kunne give mig en krammer, hva'? Men jeg er ikke bange for det. Au. Okay, de krammer der gør bare meget ondt. Åh, der slog der igen. Det er ikke sjovt.
Au. Au. Au, au. Ikke. Du skal da ikke gøre det, mens jeg ligger ned. Au, au, okay. ja. Jeg var rimelig sikker på, at jeg vinder der. Men I ved, hvad man siger. Tre gang, lykkens gang. Du skal ikke surmule, kammerat. Jeg gør min bedste. Det er bare ikke særlig... lad os lade være med at tale om det igen, okay? Men indtil ham, der er noget tøj på, hvor jeg kan koncentrere mig bedre. Og så er det ikke negativt. Au. Jeg tror ikke, hun tog det særlig negativt. Hun virker da okay tilfreds. Ja. Ej. Boja. Sådan, så kom du i stedet. dårlig joke. ja. Så kommer... Kina igen. So you lost, huh? Yeah. But it doesn't matter. I'll win next time. Big talk from a little squirt. You know what though? Vi skal slås mod alkoholikeren. Why don't you prove it to me? Altså ikke for noget, kammerat, men stort set alle vinder imod dig. Seriøst. Au. Okay, mit dæk. Okay, det der, det var rimelig ondt af mig. Undskyld. Det skal du få betalt. Jeg vil ikke være sød imod dig, selvom du er fuld. For filen, du er god. Au. Okay, jeg keder dig lige den der runde, skal du lige vide. Det var fordi, jeg gik nemt på dig. Au. Oh. Du skal ikke ligge på mig. Hvad ligner en sofa? Lad være med at svare på det. Au. Altså, op med det der. Hold op. Au. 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 Har du hørt om det her ord? Vær sød mod fremmede. Sådan vi godt nok kender hinanden. Detaljer. Au. Okay, jeg giver dig lige den anden runde, fordi jeg synes, du har synd for dig, at du havde hvidt hår, vel? Au. Okay. Booyah, den har du nok ikke regnet med. Au. Au. Hold op med det der! Au. Nej, nu er vi ikke så sej med at gå væk med dig. Gå væk med dig. Jeg skal gå væk! Au. Au! Hvad kalder du den der torpedoen? Det vil faktisk være fedt navn, faktisk. Okay, jeg gider lige den der runde, fordi jeg var faktisk rimelig dårlig nu. Ha! Hvad synes du så? Au. Okay, det var din mening. Du skal ikke klikke ned og slappe af. Hvad med det der? Au. Skal du få betalt? Aha! Ja, hvad siger du så? Gå væk. Gå væk. Au. Tag den, ja. Booyah. Altså, jeg vil ikke blære mig, men hold kæft, jeg ungede ham. Hvis vi lige ser bort fra de andre runder. Looks like your journey of training has paid off. Master. Han har noget sidekick. Young Elliot. You have mastered the art. Side hall. You now know the correct way to use your fists. Det er ikke så meget sejt hår, han har også. Jeg ved ikke hvorfor. No,
known as Xingyi Liuhechuan. Your training is about to become even more rigorous. I hope you are ready. Really? Thank you, Master. Hey, Brad, did you hear that? Da. Så er vi da bare der. Nå, men jeg håber, I kunne lide den her episode. Hvis I har, så husk at trykke på ledeknappen. Hvis I gerne vil følge med film, så... nu kan jeg ikke snakke igen. Men hvis I gerne vil følge med film, så husk at trykke på abonnerknappen. Og det var bare det. Jeg ses næste gang alle sammen. Og farvel.